Uventet hjælp. Episode 11. Rent ud sagt var det ikke ofte, Bodka blev plaget af dårlig samvittighed. Men når det ramte ham, ramte det ham hårdt. Han oplevede det dengang, han opdagede, hvad forstanderindens plan var med Dina og de andre børn på børnehjemmet, og han havde det nu. Jeg er virkelig ked af, at jeg har bragt dig i denne situation, brummede han i mørket. Du kunne jo ikke vide det. Du forsøgte jo bare at redde mig fra gargøjlen. Det er rigtigt, men jeg kunne have set mig for. Et enkelt blik på skibets ballon kunne have fortalt mig, at det var det helt forkerte skib at tage med. Det er jeg nu ikke så sikker på. Gantorka rettede sig op og så på Bodka. Hvis vi var løbet op i lufthavnstårnet, havde gargøjlen helt sikkert indhentet os. Bodka brummede igen. De har taget min pistol, mine støder, mine penge og mine papirer. Men alt det kunne jeg nok undvære. Hvad er det med kufferten? Gantorka gispede. Hvad er der sket med kufferten? Ja, så vidt jeg ved, står den stadig på dækket. Jeg tror ikke, de så den, da de pågreb os. Men hvis vi alligevel skal flygte med faldskærm, kan vi jo gøre det fra dækket. Gantorka gøs. Jeg tør slet ikke at tænke på det. Tænke på hvad? Spurgte Bodka. At springe i faldskærm. Jamen, så er det nok bedst, du lader være med det. Motoren brummede i takt med Bodkas utålmodighed. Gantorka faldt snart i søvn, og Bodka kunne selv mærke kroppens træthed efter strabasserne med gargøjlen. Måske var det ikke en dum idé at hvile og komme til kræfter, før den store flugtplan skulle forsøges. Han satte sig ved siden af Gantorka, der i søvne lagde sig op af ham. Så lukkede han øjnene og lod trætheden overtage kroppen. De vågnede ved et brag, og hele gondolen rykkede i et voldsomt sving, der fik dem begge til at rulle hen over gulvet. Hjælp, hvad sker der? Råbte Gantorka og greb ud efter Bodka. Jeg aner det ikke, vi må! Mere nåede han ikke at sige, før endnu et brag fik gondolen til at svinge den anden vej, og de væltede. Luftskibet må være under angreb, brølede Bodka og kom atter på benene. Han kæmpede sig hen mod døren, men den var stadig låst udefra. Vi kan ikke komme ud, råbte han, og kæmpede sig tilbage til Gantorka, da endnu et brag eksploderede, og lastrummets ene væg flækkede med et skærende metallisk hvil. I samme nu vivlede sne og storm ind i det lille rum fra det store hul, eksplosionen havde forårsaget. Bodka greb ud efter Gantorka og holdt hende fast. Der er slået hul i skroget. Vi kan komme ud den vej, råbte han og kravlede hen til hullet. De stirrede ud i nattehimlen og så skyggen af det angribende luftskib gennem snestormen. Deres eget luftskib svarede igen med tilsvarende ildkraft, og de var ikke til at se, hvem der ville vinde. Bodka gav slip på Gantorka. Bliv her. Jeg kravler op på ydersiden, og så henter jeg dig. Gantorka så blidt på ham. Jeg stoler på dig, sagde hun, selvom hun var bange og havde svært ved at se, hvordan det kunne ende lykkeligt. Jeg lover dig. Jeg kommer tilbage, sagde Bodka igen og svang sig ud over kanten. Gondolens yderside var iskold og glat som is. Hele tiden gled hans fingre på overfladen, så han måtte kaste sig ud i halsbrækkende manøvrer for ikke at falde ned. Kanonskuddene fra luftskibene bragede, og når de ramte, svingede gondolen, så han måtte klamre sig fast. Men på en eller anden måde lykkedes det ham at komme helt op til reglingen, hvor han fandt to vagter, der betjente hver sin minikanon. De havde alt for travlt med det fjendtlige luftskib, og han kunne let glide hen over reglingen og gemme sig bag godskasserne, uden at blive opdaget. Kufferten stod stadig, hvor han havde efterladt den, og han skulle lige til at fortsætte tilbage til nedgangen, da endnu et kanonskud ramte luftskibet, og gondolen svingede, så han faldt og gled ned ad dækket. Den ene vagt fik revet hovedet af i braget, mens den anden knugede sig fast til kanonen og affyrede et pletskud mod fjendens forreste kanonstilling. Bodka gled lige forbi ham, men var snarrådig nok til at gribe ud efter hans ben og holde fast. Vagten gik i panik, slap grebet om kanonen og faldt lige ned i armene på Bodka, da endnu et brag vippede gondolen, og de begge gled over dækket til den modsatte side. Da gondolen atter hang nogenlunde stille, kæmpede de sig begge på benene, og vagten trak en stor håndkanon. Bodka genkendte den. Det var mor. I raseri kastede han sig med dødsfart mod vagten, der i samme øjeblik affyrede håndkanonen med et dundrende brag. Sammenstødet væltede vagten om kul. Hans hoved hamrede lige ned i et metaløje til ballonvejerne, og han besvimede. Bodka ragede mor til sig og satte hende i bæltet. Så undersøgte han sig selv for at se, hvor han var blevet ramt. Men der var ikke noget sår. Vagten havde ikke haft kræfter nok til at modstå håndkanonens rekyl og havde ramt ved siden af. Bodka smilede for sig selv og rejste sig. Men da han så vagterne i oprejst tilstand, opdagede han, at de begge havde faldskærme på ryggen.
Det tog ham ikke lang tid at rave den til sig, og da han nu havde faldskærmene, tog han også kufferten på ryggen, så de ikke behøvede at vende tilbage til dækket. Der blev råbt og skræget inde i luftskibets gondol. Ordre og kommandoer fløj gennem gange og samtalesystemer, så det rungede alle steder, men Botka mødte ikke nogen. De havde nok travlt med at manøvrere luftskibet, og det var heldigt. Han var lige ved at tro, han kunne komme helt ned til lastrummet uden at møde nogen, da politæragenten pludselig dukkede op lige foran ham. Hun reagerede omgående, trak en Maxim-pistol og skød. Botka reagerede i samme øjeblik, han registrerede, hun greb efter pistolen, og da han ikke kunne finde noget dække, vendte han sig om og håbede, at kufferten ville tage skuddet. Han mærkede de tunge Maxim-skud hamre mod kufferten, mens han løb af alle kræfter tilbage og rundt om hjørnet, hvor han kom fra. Hun var lige hælende på ham, men i stedet for at fortsætte, stoppede Botka op, så snart han var kommet rundt om hjørnet, trak mor og vendte sig mod agenten, der netop kom springende. Pistolmundingerne var rettet mod hinanden, da bravene lød, men det var politæragenten, der faldt. Han undersøgte hende hurtigt og fandt 3 stimnolsprøjter, der kunne lindre hans fysiske sår. Han tog en med det samme og spanede så videre mod lastrummet. Og det var ikke et øjeblik for tidligt. Da han nåede frem, stod Kentorka helt oppe i det ene hjørne, mens en vagt rettede en pistol mod hende. Hvis du tror, at dine venner kan redde dig, så tager du fejl, væsede han og spyttede efter hende. Han skulle lige til at skyde, da Botka lammede ham en knytnæve lige i baghovedet. Det udløste en underlig lyd fra hans læber, og han sang sammen, hvor han stod. Botka, råbte Kentorka i begejstring. Du kom tilbage! Han svarede ikke, men vinkede hende hen til sig og skulle lige til at give hende en faldskærm på, da han tog en hurtig beslutning. Med en håndbevægelse slog han hende ned med et slag i nakken. Så tog han den ene faldskærm på maven og løftede Kentorka op i sine arme, mens han gik helt ud til kanten, hvor sneen føg i forvitrede kaskader med stormstrømmen. Han så hverken til højre eller venstre, men han kiggede ned og tog en dyb indånding. Så sprang han. Det kildede i maven. Han talte sekunderne. Stormen ruskede, kanonerne bragede, og nogle gange blev det hele oplyst af en eksplosion over. Han trak i snoren, faldskærmen foldede sig ud, og i det øjeblik stormen fik fat i den store skærm, blev han revet med i et voldsomt ryk. Over ham bragede slaget stadig mellem luftskibene. Han kunne både se og høre det. Men som han kom tættere på jorden, blev stormen mildere.